Hjertelig velkommen til kunstaften her på Martinus Centret. Ja, nu skal der altså ikke være et skrivekursus, fordi der står om at skrive. Det er mere en meget personlig beretning om, hvorfor jeg overhovedet er begyndt at skrive og har fået lyst til det. Er det en kunst at skrive skønlitterære bøger, for eksempel? Ja, det kan det jo være. Under alle omstændigheder, så udspringer det jo af en trang til at skabe, til at meddele sig, ligesom hos en maler, eller en musiker, eller en arkitekt, eller en skuespiller. Jeg har altid troet, at min kreative åre, den var gennem det at være skuespiller. Men så ganske umærkeligt, så bevægede min trang interesse, hvad man skal sige, hen i retning af det skrevne ord. Eller også har ord altid, mere eller mindre ubevidst, været en del af mig, og en måde, jeg kunne udtrykke mig på. Det begyndte nok i min tidligste barndom. Nu vil jeg spørge jer, om I kan huske en person, der hed Per Viking. Ham kan I godt huske. Han var jo producer og tv-vært på Danmarks Radio. Og jeg har fundet en lille ting, som jeg har lyst til at læse for jer i dag, som har meget med den her sag at gøre. Jeg har skrevet det, før jeg overhovedet begyndte at skrive noget som helst. Det er en lille short story, som jeg kalder Legebarnet og barnet. Barnet, det er mig. Så kan I selv gætte, hvem der er legebarnet. Det er svært, for ikke at sige umuligt for mig, at adskille arbejdsmennesket Per fra privatmennesket Per. Da jeg var 3 år, blev mine forældre skilt, og Per kom og hentede min mor og mig i en gammel sort Citroën og kørte os ned til refrænsangerinden Rakel Rastenis hus i Hellerup, hvor der stod 2 klubværelser og ventede på os. Per og jeg legede aldrig sammen. Næh, vi lavede projekter. Vi arbejdede. Et af vores første projekter gik ud på, at Per tog sin guitar frem og lærte mig en masse sange. Metoden var, at han spillede og sang, og jeg haltede bagefter på bedste beskub, mens jeg prøvede at efterligne lyden af tonerne og hans mundbevægelser. For eksempel tingelinge lader, eller Frida, ja, eller nu hviler mark og enge. Da jeg blev 4 år, der var tiden inde til de mere avancerede kortfilmsprojekter. Per lavede manuskripter og agerede filmfotograf, og jeg spillede naturligvis stumfilmstjerne med hvidgult pagehår. Især husker jeg en film, hvor vi tog scenerne om mange gange, før instruktøren var tilfreds. Jeg ser en anelse udmattet ud i visse af scenerne, men den attitude kunne Per straks bruge dramatisk. Jeg skulle nemlig komme ud af havedøren, hoveddøren, i det store hus i Hellerup, for derefter at gå ned ad trappen, hen til den sorte Citroën, lade som om jeg prøvede at starte den, uden held, og så hen foran bilen og prøve igen, nu på gammeldags manér, med et håndsving, for så endelig at sætte mig på kofangeren helt død i sværen med min lille indkøbspose i hånden. Det så meget ægte ud. Filmen ender med en 4-årig, der trasker opgivende hen af Annas vej for at købe ind på sine flade konvolutter. Et tredje projekt var vores store radiohørespil om Chip og Chap, der bygger en dæmning. På det tidspunkt var vi sammen med min mor og nyfødte lillebror flyttet til et rækkehus i Nærum, hvor et af rummene hed Kontoret. Nå, det var nu så meget sagt, men det såkaldte Kontoret dækkede over Pers 8 kvadratmeter store arbejdsværelse, propfyldt med ledninger, båndruller, båndoptager, mikrofoner, kameraer. Ja, kort sagt, alt, hvad der overhovedet kunne stuves ind i det rum af interesse for legebarnet Per. Så låste han os inde i et par dage, og hold op, hvor vi knoklede. Jeg kom først ud, da vi havde produceret et 20-minutters radiodrama med de 2 bekendte E'eren. Jeg var 6 år gammel. Det lykkedes mig dog mange år senere at tage revanche for den stroppetur. I slutningen af 90'erne var jeg nemlig tilknyttet B- og U-afdelingen på DR, som bearbejder og oversætter af udenlandske børnefilm, og som instruktør og i det hele taget ansvarlig for den danske lydversion af forskellige film.
Det var sjovt at kunne formidle lidt arbejde til sine skuespillerkolleger. Men det var endnu sjovere at sende Per lige ind i vridemaskinen med mig som instruktør. Og jeg vidste jo godt, hvad jeg fik. Han var naturligvis fremragende til at lave stemmer og nem at instruere. Pudsigt nok er jeg i dag selv blåstemplet af Disney som Chips danske stemme, og kan selvfølgelig ikke lade være med at sende en kærlig tanke til kontoret i Nærum, når jeg skal hen og være Eon. Hvis ikke man kendte Per, kunne man lidt komme til at undervurdere ham. Jeg har endda hørt branchefolk fra den medieverden, hvor han jo befandt sig, komme med udtalelser om, at han kunne have haft chefposter på DR, hvis bare han ikke havde været så distræt og ufokuseret. Jamen for pokker da! Pers ufattelige mange talenter førte ham jo ustandsligt i ufattelig mange retninger, og ikke altid til skue for den store offentlighed, men derimod til stor fornøjelse og inspiration for dem, der var omkring ham i det daglige og havde sans for ham. For han var en beskeden person, ikke så forhippet på at promovere sig selv, ikke så durkdreven. Hvor mange ved for eksempel, at han beherskede klaver, guitar, mandolin, klarinet, blokfløjte, harmonika og mundharmonika, uden nogensinde at have lært at spille et instrument. Han skabte i ørefaldende musik, uden at kende en node. En ørehænger af en melodi til Thør Olesens poetiske Ræven er ude med halen så lang, som visekunstnere blandt andre Kjeld Ingrids havde glæde af i sit repertoire i årevis. Ikke så snart havde Per afsluttet sin tv-karriere som producer, studievært med mere i DR, før han begyndte at studere fransk med stor ildhu. Og nu ville han også til at lære at skrive sin musik ned på noder. Han arbejdede som besat med musikteorien og begyndte nu at komponere salmer, som han arrangerede for flere stemmer, og som minsandten blev skrevet ned på noder af ham selv. Og det var hans lærer. Jeg var i hvert fald målløs, og det var hans lærer på Folkeuniversitetet også. Jamen Per, udbrød hun, du kan slet ikke det, du gør endnu. Du kan ikke komponere så avanceret på dette trin. Jo, hvis kunne han så. For hvad kom først her i livet? Musikken eller noderne? Når jeg sidder ved klaveret og famler mig igennem Pers fine salmer og sange, føler jeg mig i tæt forbindelse med ham. Og taknemmelig. Taknemmelig over, at han fik lært de noder. Taknemmelig over Tingelinge Lader, 2 små egern og en dæmning, Fridas viser, en lille pige, der skal på indkøb, og nu hviler mark og enge. Ja, og det gør Per også, for han døde i 2007. Men hvad kom først? Musikken eller noderne? Man kan også sige, hvad kom først? Skrivningen eller de teknikker og skoler, hvor man lærer at skrive? Jeg har lagt mig op af Pers metode, og vil bare forsøge mig frem her i en moden alder og lære undervejs. Men nu skal I jo altså heller ikke tro, at det gik så nemt, for det gjorde det slet ikke. Der var visse ting, jeg i hvert fald skulle have tjek på, før jeg kunne skrive ordentligt, og det ved jeg ikke engang, om jeg kan endnu. Det er derfor, det ikke er et skrivekursus. I 2011, der stiftede jeg bekendtskab med et begreb, som jeg aldrig havde hørt om før. Og det var synstolkning, og det blev sådan set min skriveskole i 6 år. Synstolkning, det er sådan en mærkelig størrelse. Det er, hvis I nogensinde har trykket på en forkert kanal på jeres zapper, så kan I komme hen på noget, der hedder DR-syn. Jeg tror også, man har det i Norge og Sverige, hvor man kommer ind på en kanal, og især i gamle dage var det irriterende, for det var sådan en robotstemme, der snakkede. Hun gik over gaden i en lyserød trøje, og han spiste sin mad, og nu tog han en bid ind i munden og sådan noget. Det var dødssygt at høre på. Men så i 2011, så blev det rigtige mennesker, der synstolkede. Vi skrev, og vi indtalte manuskripterne selv. Jeg skal lige vise jer, hvordan sådan et manuskript kan se ud, fordi det er altså lidt vildt. Nå, det kan man så ikke, Jonas. Kan du gøre det? Fint. Sådan ser det ud. Det tog mig i begyndelsen, da jeg skulle lære det, 60 timer at lave et manuskript til en af DR's dramaserier. Altså til et enkelt afsnit, vil jeg lige sige. Og
Jeg lavede både for Borgen og for Arvingerne, som det der er, og for Herrens Veje og for Bedrag og for flere andre. Og det var en kæmpe arbejde at lave. I kan se, øverst der står der en tidskode, man lige kan skimme det, ikke? Og når den går i gang, så er jeg jo nødt til overfor de blinde og svagtseende at sige det hele. Fordi det, der sker på introduktionen for hver afsnit, det er, at der flagrer en masse blomster rundt i universet og en masse glasskår, og efterhånden så samler det hele sig til en vase med den fineste buket. Undervejs, der skal jeg også nå at sige, en serie af Maja Ilsøe, som i et tåget drømmesyn svæver gyldne og hvide blomsterblade rundt i et sort univers. Så kommer skuespillerne, jeg skal også sige deres navn, ikke? Så vidt muligt, måske i hvert fald hovedrollerne, og længere nede i skov og splinter af krystal bevæger sig i samlet glideflugt, nu hurtigt, nu langsomt i mange retninger. Kan I høre, at det skal også være et på en måde lækkert sprog, for at den blinde føler sig godt underholdt og føler sig med i det her. Det må være et billedsprog, ikke? Og så komponisterne, bummelum, og til allersidst, så det står der ikke her, så siger jeg, synstolkning er skrevet og indtalt af Pauline René med hvide bogstaver, Arvingerne. Så begynder afsnittet. Hver gang der har været noget lyd på selve filmen, så må jeg ikke sige noget. Fordi det hører de sig jo til. De hører sig til handlingen, ikke? Ligesom man vil gøre i et hørespil. Det skal nemlig gerne lyde som til sidst som et langt hørespil, ligesom Chip og Chap, vi lavede der, eller radiodrama. Fordi så kommer det i hvert fald til at fungere. Tonefæder ud. Gro og Lone, du må lige, er der en skuespiller, at sige, på Grønnegård. Slet ikke pakket ud endnu, mand. Thomas ligger i en sofa med headset og slår rytmen på lårene. Jeg skal lige have det der far ind, hvor jeg ikke siger noget. Og sådan er det altså kørt. Det var vildt at lave, og en kæmpe udfordring, når man aldrig har prøvet sådan rigtig for alvor at skrive noget før. Den, der hjalp mig, det var en blind konsulent, der var født blind. Han hedder Allan Mikkelsen. I dag der arbejder han med at digitalisere bånd ude på DR-byen. De er meget glade for ham. Og han er stæreblind, og han kunne virkelig høre, når der var noget galt, og når der var noget godt også. Han kommenterede på alt, hvad der var. For eksempel kunne han finde på at sige, jeg kunne godt høre, at nøglebundet faldt på gulvet. Men jeg ville godt have vidst, hvordan han så ud i hovedet, da han skulle samle det op, eller hvor hurtigt han bøjede sig ned efter det. Jeg kunne godt høre, at døren smækkede, det behøver du heller ikke at have skrevet, men hvem blev i lokalet, og hvordan var stemningen, sådan, den tavse stemning efter ansigtstræk, alt muligt, som de ikke kan gætte sig til. Hvis for eksempel der sidder to mennesker over for hinanden, og har haft en heftig diskussion eller samtale, og der pludselig bliver stille, så er den blinde hægtet af. Vi andre kan se enten, at deres øjne slår gnister imellem dem, så er det det, jeg skal skrive. Eller også kan vi se, hun rækker hånden over bordet og tager ham i hånden og læner sig frem mod ham. Det kan vi se, men det kan den blinde jo ikke se. Alt det hjælper historien på vej. Det, der så skete, det var, at det var udliciteret til et studie i København, det her. Det foregik ikke ude på DR-byen, først til allersidst, da jeg lavede det. Men det foregik på et studie, der hed Takt og Tone på Nørrebro. Og det kan jeg heller ikke få komme frem til, Jonas. Hos ham der, den smarte fyr, som er helt vild med at køre i Porsche. Han har selv bygget den Porsche der ved siden af ham. Han havde et studie der på Nørrebro, og han vil jeg sige, Peter Schütz. Han var meget musikalsk. Han havde spillet med Sanne Salomonsen i årevis, og Rogsted og Kreuzfeldt, og flere andre store rockgrupper, og rejst rundt i verden med dem. Så han var vant til det, altså han var dødmusikalsk, og nu sad han ved sin mixerpult og trommede, han var trommeslager, og trommede på den, når man arbejdede med ham, og kunne også høre, han kunne med samme spotte, når der var et ord, der ikke lød rigtigt, eller hvis der var for eksempel, er mikrofonen lidt åndssvagt, når jeg vender mig om på siden? Nej, det fungerer godt. Eller hvis for eksempel, at der var noget, hvor jeg manglede at sige noget,
her der mangler du noget, fordi i billedet er der sådan og sådan, det skal vi også have med. Eller den der passage er lidt for lang, kan vi korte den? Så gjorde vi det på stedet. Så det blev efterhånden et rigtig, rigtig dejligt samarbejde, og meget harmonisk mellem ham og mig. Vi havde kun nogle få kontroverser, men de var til gengæld stærke undervejs. Det foregik under en 6-årig periode, det her. Og første gang vi fik en slags kontrovers, det var, at han sagde, du skal skrive noget selv. Nej, sagde jeg så, jeg er dårlig nok ved at lære at synstolke. Det er virkelig en udfordring for mig. Nej, det skal jeg ikke. Jeg skal synstolke. Nå, Så gik der noget tid igen. Så kom han igen med, du skal skrive selv. Du skal begynde at skrive noget selv. Og når han sagde det til mig, så blev jeg sådan helt rystet indvendigt, fordi selvfølgelig var det en måde at blive set på, og en meget direkte måde at blive set på, men det var også en uhyggelig måde, fordi nu var jeg lige så glad for det der job, og jeg gjorde jo noget godt ved at hjælpe de blinde og svagtseende med at se, når de ikke kunne se. Det var der så andre, der også gjorde end mig, vil jeg så sige. Men jeg tog det der ansvar på mig, at det var et mægtigt givende job, og det var det jo også. Sidste gang han sagde det, så sagde jeg, ved du hvad, Peter, det kan du godt opgive det der, for jeg kan ikke både synstolke og skrive noget selv. Jeg ville meget gerne, men det kan jeg simpelthen ikke. Godt, sagde han så. Så får du ikke mere at lave her. Nå, det var ellers en skrab ind at få i hovedet. Ja, jeg fik så ikke mere at lave hos ham, og nu ved jeg jo så, hvorfor. Han døde 3-4 måneder efter den besked. Han vidste godt, at han skulle dø, og jeg vidste godt, at han var syg, men jeg vidste altså ikke, at han var så syg, så han skulle herfra. Og I ved godt, når der er nogen, der er døde for en, så husker man tit noget af det sidste, de har sagt, inden de gik ud af den fysiske verden. Ikke? Så jeg huskede det meget, meget godt, og jeg tænkte, hvad i alverden skal jeg nu stille op, fordi nu skal jeg jo til at skrive. Jeg fik gjort nogle ting færdige ude på DR-byen, for eksempel Herrens Veje, inden jeg så begyndte på det her. Men jeg havde jo noget i tankerne, fordi i 2001, der havde jeg spillet et stykke op på Aalborg Teater, som vi var 3 skuespillere, der improviserede frem. Og vi lavede det stykke selv simpelthen ved at gå ud og finde karakterer ude i den virkelige verden. Det kunne være nogen, vi havde kendt 5 minutter, eller flere år, eller dig for eksempel, Lene, eller også ens familie, eller nogen, vi havde set i toget i 5 minutter, og så suge næring for dem i vores improvisationer, efterabe dem på en eller anden måde, indtil man fandt sin egen figur. Og de andre gjorde det også, men vi vidste jo ikke, hvem de havde været ude at stjæle fra. Vi stjal simpelthen fra virkelige mennesker, som heller aldrig bagefter har fået noget at vide om det, eller kunne genkende sig selv. Fordi jeg kom til at lave en blanding af 3, for eksempel 3 personer. For da jeg endelig fandt den person, jeg skulle læne mig op af, og jeg havde budt ham mange gode idéer, jeg hellere ville lave, så sagde han, du skal vælge hende der, du er allermest nervøs ved. Skal jeg det? Ja, du skal vælge hende, der, som du siger, er så lunefuld, og som du har svært ved at være i stue med. Hende skal du improvisere den her forestilling over. Nå, skal jeg det? Ja, og så for øvrigt, så synes jeg også, hun skal være fra Krakow. Og du kan vel nok lære at tale med noget polsk accent, ikke? Nå. Tilfældigvis havde jeg så haft en svigermor i 9 år, der ringede 3 gange om dagen. Rigtig sød svigermor i øvrigt, men hun var... hun var sådan en rigtig jiddische mamma, og min kæreste dengang skulle tale med hende mange gange. Så jeg havde hende virkelig i baghovedet, den her kvinde, og så nogle andre også, jeg lagde mig op af. Og så hende, jeg var lidt bange for. Så det blev så til, Jonas, det her stykke. Skal I bare se. Jonas tryller. Der, når Sundby Forever spillede på Aalborg Teater. Hun spiller min datter. Han spiller datterens kæreste, og jeg spiller så Elzbieta, som er kommet fra Krakow af, sådan en lidt finere type, men hun er altså blevet rengøringskone op i Nørre Sundby. Og det er hun blevet, fordi Aslak, vores instruktør, havde kørt gennem Limfjordstunnelen en dag og set, der stod Nørre Sundby Forever inde i tunnelen med stor graffiti.
Og det tænker jeg, det skal stykket hedde. Og så skal det gerne foregå i de der barakker, som dengang var en ghetto, men som er et udflytterkvarter oppe i Nørresundby, hvor alle husene er sådan nogle kasser, der ligner hinanden, bortset fra nogle altaner på hver hus. Og det der med altanerne, det var ret vigtigt, fordi hele stykket kom til at foregå på sådan en altan, hvor der sad publikum, og der stod vi og spillede bag blomsterkasserne på en altan. Mest mig, fordi datteren kunne ikke holde mig ud. Hun tog til Paris ustandsligt, så jeg havde hende i telefonen. Så kom hun hjem en gang imellem. Så det var faktisk mest mig, der stod der og led på altanen og var en tragisk polsk kvinde. Den figur har aldrig kunne slippe mig, fordi jeg måske selv har lavet den, og fordi den gik så dybt ind, mens vi arbejdede med det her stykke. Så tænkte jeg, hvad er der egentlig sket med hende? Hvordan pokker kommer hun fra? Det fik vi ikke rigtig redegjort for her. Hvordan kommer hun fra Krakow og til Nørresundby, når hun ingen udlængsel havde? Og det havde hun nemlig ikke. Og hvad sker der så efter tæppefald? Hvordan er resten af hendes liv? Det var det, jeg ville skrive på. Problemet var bare, at jeg var stadigvæk bange for hende, da jeg sad og skulle skrive. Jeg turde slet ikke at røre ved det kvindemenneske der, som jeg rundekøbet havde stået og spillet. Så jeg lod andre fortælle om hende. Jeg havde en overordnet fortæller, som jeg kaldte Liva Fjord, en journalistkvinde, som fortæller hele historien og ligesom opsøger alle de mennesker, der har kendt hende. Den første, jeg lige vil læse et lille stykke af, det er den mand, som får hende til at rejse fra Krakow og til Nørresundby. Og han er en dansk musiker. Han møder hende dernede og siger, Elzbieta har talt sig varm og skal lige til at vende sig mod en ældgammel markedshal, som garanteret bærer på endnu flere vidnesbyrd om polsk storhed, da han trækker hende ind til sig. Midnatstimen varsler, at det er nu eller aldrig, hvis universet skal flette de to ind i sin evige fortælling. Hvor er hun smuk, så skal vi lige af med hende der, for der er hun noget afpillet. Du kan lige tage det næste billede også, hvor hun står helt alene. Kan du det? Ja, og nu har vi ligesom set, hvor ensom hun er der, ikke? Så lige væk med hende, fordi nu siger han nemlig, hvor er hun smuk. Den hvide hermelinskrave smyger sig blødt omkring skuldrene og lyser op i det stærke måneskin. Det magiske lys fanger varmen i hendes blik, rødmen på de høje kindben og munden, ingen nogensinde kan se sig mæt på. En ubeskrivelig dejlig mund, på hvis læber man aner et lille skeptisk smil. Den er ikke symmetrisk, heller ikke skæv, bare indbydende. Hans læber tager over der, hvor øjets sansning standser. I begyndelsen kun som en blid, undersøgende berøring, men snart som mange små kys. Til sidst kysser han hende længe og intenst på en måde, han ikke mindes at have kysset nogen før. Hendes krop svejer mod ham som en flitsbue. Hun slynger armene omkring hans hals og slipper bogstaveligt talt jordforbindelsen. Ja, så han var altså grunden til, at hun kom derop. Og så, der er flere end dem, jeg nu vil jeg bare lige tage et par stykker, så I får et billede af det her. Med at beskrive en hovedperson gennem alle mulige andre mennesker, fordi man ikke tør at nærme sig. Nu kommer vi til hende, den overordnede fortæller. Første gang hun så møder hende, det var også en teknik, vi brugte med stykket. Hvorfor ikke placere din karakter et sted, hvor hun aldrig ville drømme om at tage hen, for eksempel til Nordjylland. Men her gør jeg det så igen i min roman og ser, hvad der sker. Hvorfor ikke placere hende et sted ude i Himalaya? Der vil hun aldrig drømme om at sætte sine ben, vel? Så nu kommer det. Den tynde kvinde hørte til vores gruppe, men havde ikke sagt en lyd på hele turen. Et slapt håndtryk var, hvad det kunne blive til i Kastrup Lufthavn. Nu havlede til gengæld en svada af eder og forbandelser ned over de stakkels ansatte på et gebrokkent engelsk. Hvad bildte de sig ind og opførte sig som en flok statier, lød anklagen. Et ord, ingen kendte betydningen af på disse kanter. Sådan kunne man ikke tillade sig at mistænkeliggøre mennesker, der kom langvejs fra med fredelige hensigter for at besøge denne lille, undselige plet på jorden. Det var på alle måder uværdigt. Hun vendte profilen til, pustede en tjavselok væk fra panden og spilede næseborene ud. Manden bag ruden stod målløs og så hendes kind glide ned af glasset.
I løbet af få sekunder samlede repræsentanter for det hjælpsomme nepalesiske folk hende op, sørgede for en stol og fik hældt noget vand i hende. Hun var lige bleg. Vandrestøvlerne så helt forkerte ud på hendes tændstikben. Den tredje, der lige beskriver hende, jeg tror lige, jeg kan nå at læse for jer, det er hendes datter. Hun siger, der var ingen i kvarteret. Nej, jeg skal lige se. Nej, den kommer her. Hvordan tror du lige, hvad det er at være barn i en provinsby, hvor ens mor svanser rundt op på billiardbordet i bodegaen til Candice på jukeboxen? Lidt flot måske, svarer jeg, uden at lægge for meget i det. Og hun har gjort værre ting end det. Maria river sig i håret. En gang kom hun brasende ind midt i en dansk time og førte mig kærligt, men bestemt ud af klasselokalet, mens hun selv blev derinde. Jeg var 12 år og anede ikke, hvad hun havde gang i. Hele balladen kom sig af, at jeg, idiot, havde betroet mig til min mor om morgenen. Igen havde de kaldt mig kineserne henne i skolen, og det synes hun ikke, de skulle slippe godt fra. Det var så pinligt at høre hende beskylde mine klassekammerater for at være nogle primitive nordjyske bonderøve, hvis ikke de kunne se forskel på en kineser og hendes datter. Deres viden om verden måtte jo være på børnehavestadiet. Og så fik de også lige læst og påskrevet om Polen og paven og hele den sædvanlige smøre. Hun endte med at ryste forarvet på hovedet af vores lærerinde og væse et meget grimt bandeord på polsk til hende. Godt, det kun var mig, der forstod det. For fanden, Liva, ingen af børnene kunne lide Elzbieta efter den omgang. Ikke engang nogen troppede op på skolen med æblestrudel, som hun havde købt et sted langt pokker i vold inde i byen i anledning af min fødselsdag. Godt nok var det slut med at være kineser, men nu kaldte de mig polakken. Synes du, det var bedre? Ja, det blev så en... det blev en lidt for lang roman. Det var der flere, der sagde til mig, og jeg skulle gøre noget ved den, hvis den skulle blive til noget. Og så havde jeg lidt andre problemer også. Blandt andet det her med synsvinkler, som man kalder det i et filmmanuskript POV, Point of View. Og det er meget, meget vigtigt at holde styr på det, fordi for ikke at forvirre læseren, så skal man altså vide, fra hvilken synsvinkel hvem taler. Det kan ikke nytte noget af jer. Synsvinkel, det er jo den alvidende, er jo inde i alle hovederne, og inde i omgivelserne af det hele. Men sådan en som Elzbieta, hun har jo sin mening om verden, om ham for eksempel, hun var lige så vild med om hele verden. Og han har jo sin idé om, hvem hun er, og resten af verden. Hvis man så gør det i et afsnit, hvilket jeg kom til flere gange, og blande det sammen, sådan, så der både står noget, hun synes, og han synes, og måske noget overordnet også, jamen så går det helt agurk for læseren. Så tænker læseren, hvis hovedet er jeg inde i nu, hvem er det, jeg skal, ikke måske holde med, men hvem er det, jeg skal tænke sammen med her? Og det tænker man måske ikke over, når man læser en bog, slet ikke, hvis det fungerer, men det er ikke så godt, når det ikke fungerer. Så ned på et USB-stik, nu var jeg ved at være lidt træt af det der, og så ned i en skuffe med den. Så sker der noget spændende her i 2021. Og fordi så leder man efter noget andet at skrive, fordi man kan godt blive lidt restløs ikke at skrive, hvis først man er begyndt på det. Jo, det var sommer, og Jytte, som sidder dernede, hun synes, at jeg skulle have en fødselsdagsgave der i 21, så hun inviterede mig op på Psykiatrisk Museum. Og jeg var sådan lidt, det har jeg ikke ret meget. Jeg ved ikke hvorfor, det havde jeg bare ikke så meget lyst til. Jeg ville meget hellere have, at du tog mig med ned til en kop kaffe og en kage i Nykøbing på et af de dejlige caféer. Og så sagde vi, at det var en rigtig god fødselsdagsgave. Men den gik bare ikke med Jytte. For Jytte har været psykiatrisk sygeplejerske, og hun mente, at jeg skulle også lære noget af den verden at kende, ved at i hvert fald komme op og se museet. Og du må godt sætte næste billede på. Så endte vi jo med at gå op ad den store allé til Anneberg, et meget, meget smukt sted, hvor der ligger et gammelt nedlagt psykiatrisk hospital. Det er eksisteret fra 1915 til 2015. I dag er det en kulturinstitution, hvor der er mange aktiviteter. Men de sidste sengepladser lukkede ned i
2015, og nu er der så bosteder i hele omegnen, hvor der bor psykisk sårbare mennesker, og alle, der er her i omegnen også, ved en hel masse om det hospital. De fleste har haft tilknytning til det på en eller anden måde, så det er virkelig et centrum, ligesom Martinus-centret jo også er et centrum, så er det der også et centrum med mange, mange spændende historier i. Og gå lige videre til det næste, fordi det var jo ikke så slemt at komme ind og se det der søde museum. De havde gjort det så fint med patientarbejder, der hang på væggene. Det kan man måske ikke helt se der. Og deres værksteder, hvor de sidder og knoklet. Og så de der drejlsklæder i bomuld. Det der var vist nok til mænd, og så var der en lysere udgave til kvinder. Gerne med en stråhat, fordi mange af patienterne gik udendørs og arbejdede. Det var nemlig et led i behandlingen, at man skulle arbejde nogle timer om dagen. Så de arbejdede med alle mulige ting. Det kunne være at rive gangene, det kunne være at slå græsset, det kunne være at beskære træerne eller male, hvis der var nogen, der kunne det. Passe rosenbedene, tulipanbedene. Der var hele tiden noget. Der var også indendørs beskæftigelser. Der var snedkerværksted, der var systuer, der var køkken, hvor man kunne komme ned og få en tjans. Vaskeriet sågar. Der var alle mulige muligheder for at kunne arbejde, hvis man overhovedet var i stand til det, og havde det, der kaldtes terrænfrihed, hvor man ikke sad i sin seng og var faktisk låst der. Så kunne man komme ud og gøre sådan nogle ting, og det var jo meget godt at få noget frisk luft. I det hele taget var det hospital bygget sådan, så det handlede jo om frisk luft, om smukke omgivelser, om noget, som kunne gøre, at patienterne fik det bedre. Prøv lige at gå videre til den næste, Jonas. I kan se deroppe bagved, det er jo et nyere billede, men der var et kæmpe gartneri, hvor de også arbejdede. Og det var ikke bare frugt og grøntsager, de leverede til stedet. Det var også til området rundt omkring. Det var faktisk til hele Danmark. Så det var kæmpe foretagende deroppe. Og hvis ikke patienterne havde deltaget i arbejdet, jamen så havde man slet ikke kunne gøre det der. Så man slet ikke kunne have sådan et stort hospital, der fungerede så aktivt, som det gjorde. Så det var jo heldigt nok. I kan se bedre byggestil. Det var også smukt bygget med de der gule huse. De er alle vegne. Der er bare lige et lille udsnit af dem der. Så det var et smukt sted, men da vi kommer ud fra Psykiatrisk Museum, så tænker jeg, at nu skal vi ned og have kaffe og kage i Nykøbing. Det skulle vi så bare ikke. Fordi der stod Knud Erik Hansen, en fantastisk rundviser, vil jeg sige. Hvis I kan få en chance for at komme op og gå med ham, der er også andre dygtige, så gør det. Han viste os rundt i hele det her område, som er en landsby, eller var en landsby dengang, da der var patienter og personale, sygeplejersker, der blev uddannet, overlægen boede henne i det fine hus. Det var simpelthen et folkeliv, der udspillede sig der dengang, som jeg slet ikke anede noget om, til trods for, at jeg som skuespiller har boet deroppe i 3 dage, uden så meget som at kigge ud af vinduet, fordi der var kursus på scenekunstskolen for længe siden, og det var mens der var gang i det. Det undrer mig i dag, at jeg ikke bare kiggede ud af vinduet. Det gjorde jeg ikke. Jo, jeg skal lige fange tråden igen. Jo, Knud Erik Hansen. Han fortalte om det sted, hvor vi gik rundt med den største varme og kærlighed, I kan forestille jer. Og det til trods for, at han havde haft et af de hårdeste beskæftigelser deroppe. Han havde arbejdet 31 år på, Gud hjælpe mig, sikringen, som faktisk er et fængsel. Nu er det nedlagt også og flyttet til Slagelse, men på sikringen, der var psykiatriske patienter, som også havde været kriminelle, spærret inde faktisk. Og der gik han ind og ud af de døre i 31 år og havde et vidunderligt arbejde. Og han lagde ikke skjul på, at der var uroligheder en gang imellem, hvor de måtte tage fat og have skjold og hjelme på. Men den måde, han alligevel sagde det på, var afvæbnende, fordi han havde elsket det sted. Hans oldefar har bygget hospitalet i 1915, sammen med andre selvfølgelig. Hans bedstefar har arbejdet der, hans far, og nu så også Knud Erik. Det satte altså fut i mig på en eller anden måde. Det og så en særudstilling, der var, jeg også lige havde nået at se på Psykiatrisk Museum, om en kvinde, Anne Bernsen, som hun har levet på det hospital fra 1936 til
1983, hvor hun dør 47 år efter, uden at få besøg. Uden at få et besøg udefra. Hun havde endda en ret stor familie. Hun havde en far, der havde været statsminister, Claus Berntsen. Han var godt nok død, da hun blev indlagt. Og så havde hun Åge Berntsen, som var overlæge på Riget, og som også lavede teksten til Carl Nielsens... hvorfor kan jeg pludselig ikke huske det? Den smuttede, fordi jeg er ved at blive gammel. Det kommer lige om lidt. Men han... du kan huske det, med sig lige, hvad det er. Jeg vil sige, Carl Nielsens... alle de der skønne sange, det lavede Åge Berntsen teksten til. Ilsebil, og jeg ved ikke hvad. Kan du ikke huske det? Hvad hedder den? Den cyklus. Alt det der, ja. Den lavede han teksten til. Så var der en anden bror, han var dyrlæge, diplomat i New York, og kom også hjem af og til. Og så var der en yngre søster, som var gift med en kendt norsk digter, jeg heller ikke kan huske navnet på, og boede i Oslo, men kom også hjem af og til. Der var 2 døtre, Hanna og Bodil. Ingen besøg. Så vil jeg sige til deres og andres forsvar, at det var endnu mere, stadigvæk er det også forbundet med det, men det var endnu mere forbundet med skam og skyld at have et familiemedlem, en nær slægtning, en pårørende på sådan et hospital. Og der var endda familier, nok ikke den her fornemme familie, men der var andre, der troede, det kunne smitte. Simpelthen, at man også selv blev sindslidende ved at komme i nærheden af nogen, der var det. Så de fik ikke ret meget besøg, men noget fik de dog. Men jeg tog jo hjem efter den her øjenåbner og tænkte, vi må lave om på den historie. Det kan ikke noget, hun ikke har fået besøg i 47 år. Det laver vi om. Og hvordan gør vi det? Jeg har ikke forstand på psykiatri, men så var der en af de, jeg interviewede en hel masse her i omegnen omkring det hospital. Og der var en, som havde boet der, vokset op der, og haft forældre, der arbejdede på stedet. Og han havde altså været dreng deroppe, lige over forsikringen oven i købet, i et af tvillingehusene. Han havde haft en fest af en barndom. Hver gang han gik uden for døren, så var der mulighed for at lege dåseskjul, tage fat med alle de andre unger, der boede på stedet, eller gå ned til fjorden og bade. Og der kom folk ind fra byen, og de lavede fodboldhold, og der var masser af plads, hvor de kunne spille fodbold. Det var i det hele taget en vidunderlige minder, han havde, også ham fra sin lange periode der. Nå, tænker jeg så. En dreng på 10-11 år, ikke? Oscar kalder jeg ham. Han bliver ven med fru Berntsen. Og så begyndte historien at rulle. Kan du ikke vise mig det næste billede? Det blev til den der bog. Og det var den første, jeg udgav, og jeg var meget glad for det, fordi der også var en del mennesker heroppe, der læste den, fordi de kunne genkende sig selv i det her. Selvom jeg egentlig ikke nævner hospitalet med navnsnævnelse, men alligevel, de kunne genkende det hele. Jeg skal bare lige give jer en lille smagsprøve på den. Den starter sådan her. Farvel og tak for i dag. Det lyder flot, når jeg smækker hælene sammen. Som jeg plejer, bukker jeg høfligt og trækker døren i efter mig. Men lige før jeg lukker den, stikker jeg hovedet ind og siger, jeg kommer snart igen. Der er fru B. allerede på vej op ad trappen til sit vinduesplads. Nu står hun sikkert og spejder efter mig, for om lidt går jeg ned mod den grønne lindeallé, der fører ud til den rigtige verden. Som om denne her ikke er rigtig nok. Fru B. bor i et af de gule huse på bakken over fjorden. Hendes seng står henne ved vinduet i en sovesal med plads til 24. Jeg kunne mægtigt godt tænke mig at bo på sovesal. Nå ja, en køjeseng kunne så man også gøre det, hvis ellers jeg havde haft en bror eller en søster. Men jeg er enebarn og kan godt lide de voksne. Jeg får i hvert fald mange ting at vide af dem. For eksempel har en plejer fortalt mig, at nogen kan finde på at råbe så højt ved sengetid, at det runger i hele rummet. Andre ligger og snakker med sig selv den halve nat. Så er man da ikke alene i verden, tænker jeg, og jeg er næsten sikker på, at fru B. tænker det samme. Når folk klager over, at der lugter af tis på sovesalen, selvom der bliver vasket fra morgen til aften, er det næsten ikke til at tro. Fru B. dufter så rent, hver gang man tager hende i hånden for at gå tur. Hun er en fornem dame med et fint sprog, hvis ellers hun gider snakke. Tit sker der en masse inde i hendes hoved, og så kan man godt opgive at føre en samtale.
Men pludselig stryger hun sine fingre gennem mine brune krøller og kalder mig Hanne eller Bodil. Altså kun når vi går ved vandet eller på skovstier, hvor ingen hører os. I begyndelsen var det lidt underligt. Nu tænker jeg ikke så meget over det mere, for jeg har fået fortalt, at hendes døtre faktisk hedder Hanne og Bodil. Dem har hun ikke set i mindst 25 år. Romanen er fra 1960. Altså beskrivelsen er fra min side er fra 1960. Dem har hun ikke set i mindst 25 år. Ikke siden hun ankom hertil, hvor hun lå og døsede i et dampende varmt karbad en hel måned, før de kunne sende hende over til huset for de urolige. Så vidt jeg ved, har hendes familie aldrig set, hvordan hun bor. Det er vist meget normalt. Og hvis der endelig er nogen, der finder vej herop, er der gået så lang tid, at de ikke kan kende hinanden længere. Hvem er du? Spørger patienten. Min mor fortalte mig engang om en dame, der boede i det samme hus som fru B. Hun havde 7 børn. De kom aldrig på besøg, men hun fik en æske chokolade til jul fra dem alle sammen. Ja. Da så den var kommet i gang, så tænkte jeg, nu må jeg tage den anden op af skuffen og prøve at gøre noget ved den. Og det gjorde jeg så. Jeg fik forkortet den ned til en passende længde. Jeg fik styr på det der med synsvinklerne og nogle andre ting. Der er også noget med datid og før datid. Datid, det er noget, der er sket for nylig, men i datid, før datid, det er noget, der er sket for længere tid tilbage. Der er sådan visse ting, jeg lige skulle lære omkring det at skrive endnu mere, og det er der stadigvæk i høj grad. Så til sidst, så var den sådan, så den kunne udgives, og det blev den på det samme lille forlag som den, og den skal vi lige se, Jonas. Det blev til Ela, hedder den, og det blev en roman om at være fremmed, at føle sig udenfor, at føle sig isoleret, ensom. Frem for alt en roman om hjemve. Hun længtes ustandsligt tilbage til Krakow. Der var visse grunde til, at hun ikke kunne komme dertil igen. Og det handler selvfølgelig også om, hvad det gør ved andre mennesker at komme tæt på en person, som man brænder sig på. Man gerne vil i nærheden af, men som man brænder sig på. Det var Ela. Nå, væk med hende, Jonas. Tak. Nu kommer vi jo så til det, som har optaget mig allermest i de sidste 2 år. Jeg har en god ven, som er skuespiller også, som hedder Christian Steffensen. En rigtig sådan iværksættertype. Han har for eksempel sammen med Søren Sætter Lassen, en anden skuespiller, lavet det, der hedder Grønnegårdsteatret inde i København, som har haft stor succes lige siden 1981. Og han er god til at finde på ting og sager. Det er han virkelig. Og han vidste jo godt, at jeg ledte efter noget nyt nu. For hvis du først begynder at skrive, og er så godt i gang, så får man sådan en skrivebacille i kroppen, og så må man altså fortsætte med noget. Så jeg var blevet meget rastløs på det tidspunkt. Og så er det jo, Jonas, vi lige skal have et billede mere her. Ja, det der. Vi går så ude i Hellebækskovene, ude ved Ålskov, over på den anden side af Isefjorden. Og så siger han, du kunne også skrive om Ane. Ane, siger jeg så. Hvem i alverden er Ane? Jamen, hun levede i 1800-tallet, og hun er beskrevet meget tydeligt i Johanne Louise Heibergs erindringer. Og Jonas, hvem er så Johanne Louise Heiberg, vil vi godt se et billede af. Det ved I jo sikkert mange af jer, men altså, denne statlige kvinde der har skrevet et 4-binds erindringsværk, der hedder Et liv genoplevet i erindringen, som jeg så gik hjem og læste. Og så fandt jeg flere steder Ane nævnt. Og altså, hende her, hvis hun havde levet i dag, så vil jeg tro, at hun havde samme status som Taylor Swift eller Celine Dion, eller i hvert fald meget stor publikumstække, både i Danmark, i Norden. Hun var også kendt nede i Europa, og var ven med Gud og hver mand, så hun har i den grad sat sit mærke på eftertiden. Men det er jo slet ikke hende, vi skal høre om. Det er jo Ane, kunne jeg mærke. Og derfor så skal hun bare væk igen. For nok er hun med, men ikke på den måde. Jeg læser lige forordet.
så kan I høre om hende også lidt. I 1847 møder Johanne Luise Heiberg bondekonen Ane for første gang. Den berømte skuespillerinde skriver i sine erindringer om, hvordan hun tilbringer sommeren på en kro i Hellebæk, med blandt andet at gå morgenture, mens manden sover længe. Den fattige kone bor i et lille hus inde i skoven. Møderne gentager sig over nogle sommer, og fru Heiberg finder deres samtaler interessante. Dog beklager hun, at hun ikke fik skrevet Anes betroelser ned med det samme. Meget er gået i glemmebogen, og det har givet frit spillerum for min forestilling om, hvordan det var at leve som en fattig bondekone i 1800-tallet med epidemier, krige og store politiske omvæltninger. I samme periode blomstrede kunsten og videnskaben, og tiden er grundigt dokumenteret af tænkere, digtere, malere, og i det erindringsmateriale fra fru Heiberg, der har sat skub i fortællingen. Knap så interessant var det vel at dykke ned i bøndernes liv og vilkår. Ikke mindst kvindernes. Det var det århundrede, hvor Danmarks riges første grundlov skulle komme folket til gode. Men hvilket folk og hvilket gode. Og Ane får jeg jo så placeret lige præcis der, hvor hun gør allermest gavn historisk. For eksempel i København. Kan vi lige få et billede af det? Og det ser helt mærkeligt ud i København, ikke? Fordi det er fra 1761. Det er Gedes berømte tredimensionelle kort over København. Og hvis man går helt tæt på, så kan man også se, hvad gaderne hedder. Så jeg har været nede og kravlet på alle 4 i halve vintre, med en lup for at se, hvor ligger for eksempel Krystalgade. Nå gud, det hed Skidenstræde dengang. Og sådan er der så meget forskelligt. Valkendorfsgade, Helliggeiststræde. Og man skulle lige lære at orientere sig topografisk for at kunne finde ud af det der. Men det var en meget kompakt by med 100.000 mennesker boede der, og mange, mange dyr. Sikkert lige så mange dyr. Og vi taler køer og grise, får, rotter, heste og katte og hunde. Ikke? Så lækkert var der heller ikke sådan set. Der var ingen kloakering på det tidspunkt. Og så må jeg jo have hende derop. Og der er hun så under Københavns bombardement i 1807. Og der har jeg jo så lavet sådan en teaser, og I må endelig ikke sige det her til nogen, for den er jo ikke udgivet eller noget som helst endnu, men jeg har alligevel lavet sådan en lille teaser her. I min 3. roman, En forunderlig tale, fortæller bondekvinden Ane fra Endrup på Sjælland om sit dramatiske liv til fru Hein, der danser inde på komedien, så vidt hun har hørt. Hun ved ikke, det er den berømte skuespillerinde Johanne Luise Heiberg, der gentagne gange søger ud til Anes hus i skoven ved Schimmelmanns geværfabrik og senere beskriver deres møder i sit erindringsværk. Efter at have født i dølgsmål, må Ane forlade sin hjemby. Under bombardementet i 1807 befinder hun sig midt i det brændende København. Hendes mod og medmenneskelighed bliver fra da af sat på en hård prøve. Citater fra bogen. Nu skal I rigtig holde kæft. I må ikke se noget. Nu sker det. Ordene lød som et ekko fra Gråbrødretorv ud til alle hjørner af Indre By. Køerne på etagen over dem gav sig til at brøle ildevarslende. Det røg i opgangen. Frue Kirkes tårn styrtede i grus. Ane flygter ud på Knibbelsbro med sin syge mand i armene. Det er melodistumper af sorg og glæde fra tårnets sangværk, der akkompagnerer ham i druknedøden. Da hun første gang satte sin fod i hovedstaden, var det lugten af lort, der tog vejret fra hende. Nu er det sod, støv og røg. Citat fra bogen. Se, børsen står der endnu. Kig op, Ane. Dragespiret fik de heller ikke ram på. Ane træder i sin afdøde mands soldaterklæder og tager det arbejde, hun kan få rundt omkring. Og her får jeg jo så muligheden også for at beskrive det samfund, som omgiver hende. Det er jo klart, når hun får arbejde alle mulige steder. Vi skal have fat i huset igen her til allersidst. Hendes beretning udspringer jo fra, at hun sidder og fortæller fru Heiberg om hele sit liv i dette hus der. Og der er hun ældre på det tidspunkt. Og
Altså hvis man skal sætte det i en Martinus-kontekst, det kan man jo gøre netop her, så kan man sige, at hun sidder og repeterer sit liv. Og hun fortæller noget, hun aldrig nogensinde har tur at fortælle et levende menneske, om sin forelskelse, om denne her, at hun mister ham, og hvordan alle de gange, hun har haft dårlig samvittighed, de fejl, hun har lavet, de gode ting, hun også har gjort, det minder om sådan en mellemtilstand, som fru Heiberg hjælper hende igennem, så hun kan glide lettere over i de åndelige riger. Ja, og når jeg skriver, så skriver jeg jo nok med fingrene på tasten, det er klart, på tastatur. Jeg sidder også og rykker mig lidt på stolen, men jeg skriver jo med mit følelseslegeme og med mit intelligenslegeme. Det er det, der er i gang, når jeg sidder og skriver, og for de rigtig gode, store forfattere, som jeg ikke er en del af, bevares, hvis det går i balance, så kan I forestille jer et lille bitte gnist af intuition, der kommer op og ned på papiret. Hvis I nogensinde læser noget, hvor I tænker, nå for pokker, det der, det er noget, jeg kender, det er i hvert fald en eviggyldig sandhed, jeg kan ikke forestille mig, at det kunne være anderledes, jamen så kan det jo være, at der har været en lille gnist af et eller andet der, som I jo godt kender til alle sammen, tror jeg. Tak for nu.